Velkommen til Larsen Finans Administration. Dette er en tutorial omkring oprettelse af kreditorer og debitorer i VinFinans. Først går vi ind i regnskabet og logger ind på vores demo-adgang. Inde i VinFinans styres alle kreditorer og debitorer et centralt sted fra, nemlig fra adresser. Så du vælger adresser, lige meget om det er en kreditor eller debitor, du skal oprette. Så har vi redigere. Og så får vi over i højre side listen over alle nuværende kreditorer og debitorer. Og vi kan selvfølgelig også vælge at se kun debitorer og kun kreditorer. Ligesom der kan søges op på felterne. For eksempel advokat. Så kan vi se, hvem vi får op her. Og der er så kun én. Men det sletter vi så nu. Nu vil vi gerne oprette en kreditor. Og det gør vi ved at trykke opret ny her. Og så kan vi starte med et kontonummer. Du kan enten vælge systemets fortløbende kundenummer, eller også kan du tage et nyt, og så 112. Og så kan du sige, at det både en kunde og leverandør, eller det kun en kunde eller en leverandør. Det er selvfølgelig forskel mellem kreditor og debitor. Og det her, det vil så være en leverandør. Og der tager vi så finans, administration. Der vil den selv finde byen, når du trykker på tabulator-tasten. Og det er en god idé at indtaste e-mailen, for når du så skal sende kontoudtog eller fakturer, så vil systemet i forvejen kende e-mailadressen, så vil du trykke indtaste den igen. Her kan du bruge nogle kategorier, så det er så storkunder, handel og leaser. Her kan du vælge den sælger, der står bagved, og valuta, hvis du handler flere valutaer, og selvfølgelig telefonnummer og CVR-nummer, og ligesom du kan lave en intern note, for eksempel julekort, eller en anden specifik ting omkring måske bogføringsmæssige aspekter. Når det så er gjort, trykker du på gem-knappen heroppe, og så er kunden gemt, eller leverandøren. Nu dukker billedet så op igen, og du får så flere muligheder heroppe, hvor du kan gå ind og lave forskellige detaljer. Det vil vi komme ind på i en senere tutorial, men det vi gerne vil vise nu, det er, at hvis vi vælger adressen, og vi får standardskærmbilledet op igen, så vil vi nu gerne se, om vi har oprettet den. Og vi trykker Larsen Finans og trykker Enter, og her har vi den, og det ser fint ud. Og på den måde så ved vi, at nu ligger den inde i systemet og kan bruges som kunde, altså eller leverandør som kreditor. Det var det. Er der flere spørgsmål, så er I velkommen til at stille dem via vores forums eller ringe herind. Ja, tak for denne gang.